Hey YouTube, vi kører med episode 14. Okay, hvad fanden skete der lige der? Wow. Og jeg har... Nu skal vi lige op i min lidt rodekiste nu. Men jeg har lavet lidt af dem der nu. Dem der, den dropper vi simpelthen. Fik om der i tanke om, at... Når den der, den bliver fyldt, så kan vi lige så godt bare lade den køre. Og det der skulle gerne være en virtuel bug, fordi at jeg har sat mig for, at den skal være der, ja. Og vi skal lige have den lidt tak op, så. Sådan. Der har jeg jo lidt tænkt mig, at den skulle være. Og den skal lige tak op. Så lyset her, det skal faktisk dernede stå. Hov. Det var ikke meningen. Man kan ikke engang bruge makro til at sætte den der. Sådan. Fordi skal vi bare lade den der køre efterhånden. Nu skal vi lige lave Chromien færdig. Vi har jo noget guld her. Og så. Og det er... Den der vi skal bruge. 1, 2, 3. Så skal vi lave de der 4 om. Der skulle ikke meget guld være tilbage nu, hva'? Og diamant. Hold op, det er dyrt, hva'? Og vi skal vist have en redstone på os efter, hvad lige husker. Eller redstone ind os. Så skal vi have den der. Undskyld for alle de lyde, min hals, den kan lave. Og den der, den skal være der, og så. What? Hvad er forkert? Sådan. Det var bare fordi, de skulle byttes rundt. Sådan. Og så skal vi have den der. For ligesom at... køre den der op. Og de to kister. Hvis I kan nemlig lave flere kister henad. Skal vi se, om den så begynder, når den får strøm nu. Hvis der overhovedet er nok strøm, den får. Der kommer i hvert fald strøm der ud. Så det er jo en start. Der er den sgu i gang nu. Men hvad, det ved jeg sgu galt. Er det i gang med at fjerne bloks måske? Fordi så kan vi da lige hjælpe den med det. Der kørte den op. Hvad fanden er det, den laver? Hov så. Der mister vi lige min økse. Nej, vi lader bare den om der. Og måske bare lige så den altid får lidt ekstra power. Bare lige for ekstra, og det kan man altid bruge.
Nej. Der er ikke lys nok heroppe, så. Skråstreg. Vi lukker bare det her, det af. Så har vi lige tre cobblestone. Sådan. Sæt den der lys. Der er ikke lys nok her. Sådan. Nå, den er sgu ordentlig i gang heroppe. Hvorfor? Okay, det virker åbenbart ikke, den der. Hvordan kører sgu også fint nok? Synes jeg da. Det er med at få lyset det hele ordentligt op. Men jeg gad godt have alt det marble der, som den egentlig tager. Sådan. Skal vi lige tage det sidste her for den. Eller hjælpe med at tage det sidste. Så får vi også lidt ud af det. Hvad laver den nu? Skal den så ikke til at lave den, jo, nu laver den ramme der. Den er faktisk rimelig hurtig. Den er faktisk rigtig hurtig. Så de der tre indien, der egentlig gør, der skal vi bare sørge for, at der er fyldt op med kul. Så skal vi ikke lige sætte det her ind. I en røde kiste. Og så skal vi have noget kul. Det kan de lige dele som alt der. Jeg synes ikke, der er lys nok lige her. Eller der. Perfekt. Så kan den der lige for. Den der for der. Så må den der få et halvt stak mere. Godt, og sådan der over guld, det skal over den chest her. Nu er den sgu i gang. Prøv at se, hvor hurtigt den kører. Det skal sgu nok blive godt. Den er taget min torch. Men lille ven der, der skal være lys. Dem tager vi lige tilbage. Og så håber jeg, at du finder noget kul, så du kan køre det over i dine maskiner. Og så er det jo bare at sætte det her i gang med at koge også, hvis man kan kalde det det. Kan den trække det så? Eller skal vi have en maskine med op at køre? Det ser sgu sådan ud. Okay, nu fylder den så også kun med 1 sekund, der gør. Var det ikke den der? Jo. Gold plate. Dem kan vi så lave et par stykker af nu. Sticks.
Så laver vi sgu bare så mange vi kan. Det bliver så til 9. Kan vi ikke lige få den 10. også? Egentlig stik handler der om. Den, åh, præcis, mand. Det er lige det, vi har. Det skal så laves om til sten. Godt. Og så guld. Se, det har vi så ikke nok af nu. Så vi skal også ned og finde mere guld. Men det kan vi også håbe, at den finder for os. Eller jeg håber det da i hvert fald. Og vi kan også starte med at lave 3. Hvad skal vi så mere bruge? Mere af dem der? Okay. Pisse hamret dyrt. 1, 2, 3. Og så skal vi have noget 3. Og noget cobblestone, det skal vi også lige have nok af, ja. Og jo, vi har nok. Godt ud fra. Jeg ved, jeg skulle... Det skulle ikke gerne, det der. Det var bare nederen. Vi prøver lige igen. Det var nederen, det der. Så prøver vi. Bum. Så skal vi have noget glas. Vi mangler stadig det de guldting der. En, to, tre. Og så var det der. Var det seks? Hå, sådan der. Jo, det var sgu så. De skal så også fyldes med vand og det hele. Ja. Kan vi ikke lige få den der igen? Har vi flere waterproof? Nej, var vi det ikke noget? Nej. Men. Så skal vi det bare lige have... Brændt dem der. Er det ikke stone, det kører med her? Eller kan nej, det er dem, der ikke kan med cobblestone. Og den er fuld igen. Det var da dejligt. Jeg tror, vi skal lave det her mere effektivt, så. Det tror jeg sgu, vi ikke bliver nødt til. Men det tror jeg så, vi laver i næste episode. For ligesom at... At, det ikke skal, at vi skal skynde os med at lave det her. Så det laver vi i næste episode. Så vi slutter bare nu, og jeg vil bare sige tak fordi I så meget YouTube. Vi ses.